Flot, mand! Nej! Ind så! Videre! Gå! Der kommer ryk, backs! Der er ikke boys, mand! Yes! Yes! Tættere på! Yes! Min Oscar! Alex! Mere over! Alex! Okay, godt lavet! Og Nick! Godt spillet, Bus! Yes! Skær på! Kom på! Tony! Shoot! Yes, Tony! Op igen! Herude! Kom! Simon! Kom! Ikke være bange for den også. Vi tre, kom igen, hjælp mig ikke. Giv! Kom mig. Gud! Rulle! Peger bag dig. Hvor er du dygtig, Simon. Alex! Der er ude, få dem ud. Yes! Kom! Godt, Simon, mand. Kom pak. Klar venstre på der, Majs. Du skal på venstre ben. Kom! Ja, Simon! God. Nej. Vi som ud. Lige gå hurtigt her. Timing! Ja, nu! Klar! Højre, Nick, højre. Ind på. Jeg har lagt! Du skal møde! Kom på. Kom Nick. Simon. Godt, kom ud. Det var helvede til sådan der. Rolig. Venstre vig. Nej, vi lukker os. Fint, Simon. Nu er det altså. Jeg er lige nu. Hallo, nu! Marius! Det er rum der, så du er ikke så meget centralt. Du må lige gå ned, så vi... Lidt højt. Så venstre. Det er Helene. Lille ryg. Kom her! Ja, yes! Ind med den! Kom og kigge! Fortsæt! Han er ligge! Okay, nu. Han er! Ud! Væk med den! Kom igen! Rolig. Bare til længere. Begge to. Ja, fint. Super bold, mand. Skål! Rekord! Kom på! Ind! Oliver! Fat i den! Kom ud, ja! Det er fint! Ja, i orden! Rolig. Ja, okay! Nej, Tony. Det er godt, Klein. Kom. Rekord. Ja, nej. Ja, Oliver. Olli høj. Yes, Mere. Keep closing midfield. Keep closing center. Rund om, Jake. Kom på! Kom på. Lækker bold, Simon. Ja, men her. Fortsæt. Vend det modsat. Yes, Simon, lige præcis. Ja, aggressiv, Nick. Der, Klein. Kom! Jeg vil! Væk med Klein. Ja, vi er to. Ja. Igen.
Bagved. Godt. Ja, det er fint. Hey. Amul, der skal du bare spille længere. Ja! Flere! Yes! De 3 runder med dem. Yes, kom ud, Oscar. Gilsen! Rolig! Det er så godt. Kom, Jesper! Fint. Hey! Kom bare! Videre! Yes! Hey! Orange! Første mand! Igen! Ind! Godt keeper! Kom on, Sort! Vi to igen! Tag det! Gør det! Godt, Simon. Er I klar? Ja, Simon! Du er for vild, Simon. Op igen. Den måde. Kom, Simon. Du holder den. Simon! Ja, Simon! Ja, Simon! Ja, Simon! Ej, hvor er det konge, det der! Simon! Ja, Simon! Du har med! Ja, Simon, du har ham der! Ja, Simon! Ja. Nemlig Simon! Ja, Simon! Ja, Simon! Ja, Simon! Ja, Simon! Ja, Simon! Ja, Simon, op igen! Sidste hold i din! Ja! Sidste i din, sidste! Det var straffe det der næsten. Personligt. Jeg pillede! Igen! Nice! Nice! Mål!